Hej, og velkommen tilbage til det her playthrough of the Forgotten Age with Finn Edwards. Andet attempt, han døde i første runde. Den her gang kom han til tredje snar her, eller vi er kommet her til Threads of Fate. Så det bliver også blind her, eftersom at jeg ikke har prøvet den her før. Vi er tilbage til lidt mere klassisk setup med det locations og ikke det her, uden det her exploration deck, som forhåbentlig er fint. Så jeg fik 3 XP, som jeg har brugt i sidste scenarie. Og de er blevet brugt på 2 lockpicks og en enkelt cat burglar. Og igen, cat burglar fungerer fint sammen med min karisma. Og igen, min main ability er noget agility, så jeg kan løbe væk på. Og det er også meget fint at kunne, bare gratis med en action, kunne løbe væk fra fjender, hvis man bliver overwhelmed. Lad os håbe, det er fint. Jeg tog en flashlight ud. Jeg tænker, med opgraderet lockpicks, er det dem, jeg gerne vil have ned. I mindre grad den flashlight der. Og jeg har også den her Finn Edwards special code, som jeg kan bruge til at searche. Det er lidt specielt scenarie det her. Der er 3 acts på en gang. Så må vi jo se, hvad det går ud på. Og der er 6 doom er muligt. Jeg tog i interluden, eller i starten af sådan scenarie, både Alejandro og Relic ud. Man skulle customisere de der 3 dæk på en eller anden måde. Og vi må så se, hvad vi skal gøre her. Hvad er det? Den ene her, Act 1E, siger, at jeg kan bruge 2 clues på Rivertown, som er det der står for at kunne komme videre. Der er kun 1 clue her, så der skal jeg tilbage, hvis det er. Jeg kan bruge 1 clue på East Town, som er deroppe. Eller jeg kan bruge 1 clue på Miskatonic University for at advance den. Så der er trækket nogle kort at se. Det ligner, at jeg skal investigate lidt mere i den her. Så så lad os se, hvad jeg skal have fat i. Peter Sylvester er altid fin. Lucky. Jeg tror, vi shipper 4. Jeg vil bare gerne have en lockpicks. Det trækker jeg heldigvis her. Så det var det der var strategien her. Bare gå efter en lockpicks. En Peter Sylvester er super god for noget tidligt. Igen noget horror soaking og bare plus i min main ability, så det er jo fint. En unexpected courage kan bruges på et eller andet tidspunkt til at få noget bonus i den skill check, quick thinking, overpower. Ja, fin start, kortmæssigt i hvert fald. Lad os se her. Yes, jamen lad os bare gå i gang her med tur 1, og jeg vælger at bruge en action på at spille en lockpicks. Ned med den. Den har 3 supplies på. Jeg vil gerne prøve at investigate der. Så hvad gør de her? De forskellige tokens giver minus x, hvor det er noget doom på nogle cultists. Minus 2. Minus 2. Minus 2. Og her har jeg, den er kun 1, den der. Så jeg har 8 mod 1. Det eneste, jeg kunne fejle på, var en autofail. Så den er successful. Sådan der. Og så vil jeg bruge en action på at gå over til
Miskatonic University. Den kan searche efter tome eller et spellkort, tage på hånden, og den har victory 1. Jeg har ikke rigtig så mange tome eller spellkort, så den kommer til at være pretty useless for mig. Så hvad er det? Så jeg kunne selvfølgelig godt have brugt quick thinking for at have fået en ekstra. Nå, ja, whatever. Men jeg vil gerne advance den her. Jeg har en clue, jeg kan bruge på det. Så det gør jeg med det samme. The relic is missing. Exley Exhibition. Revelation. Put the Exley Exhibition into play. Forced. If you reveal a simple token while investigating Exley's Exhibition, take 1 horror. Okay, så det er basically bare en ny location, som jeg guess connecter her. Og her har vi så, at jeg kan investigate Exhibition for at komme videre der. Det koster mig 2 tokens. Strategien bliver nok at hoppe videre, investigate der, hoppe videre på Exley Exhibition. Nu går vi på tur på museet her og ser, hvad der sker. Godt, så har vi noget upkeep. Sådan en der. En gods. Ingen enemies. En doom. Og et kort. Words of power. Put words of power into play into a threat area. If there are 1 or more enemies at the location with doom on them, you cannot damage those enemies or discover clues. Discard words of power. Ja, men det er sådan en, der koster 2 actions bare. Jeg er nødt til at slippe af med den, ikke? Altså, det var det... Den er for farlig at lade blive. Så hvad havde det... Så ja, det bliver min tur. Jeg bruger en clue på at prøve at bruge lockpicks og investigate her. Skal vi bruge quick thinking? Altså jeg er op på 8. Det vil så være 9. Kan jeg få en action igen? Lad mig bare gøre det. Ej, jeg gemmer den til en, der er... Ja, det gør vi bare. Sådan en der. -2. Det er fint. Så får vi både en action tilbage. Og lockpicks bliver ikke anvendt. Men det var så stadig lidt ugennemtænkt faktisk, når det kommer til stykket. Fordi at den action kan jeg ikke bruge så meget, eftersom jeg ikke ved, om jeg har lyst til at gå videre endnu. Jeg vil gerne clear den der, når jeg er i gang. Jeg vil gerne bruge 2 actions på, det skal den her. Det kan jeg selvfølgelig godt vente med. To clues, jeg fjerner den. Så spørgsmålet, om jeg skal... Så måske skal jeg bare prøve lige at investigate med den her +2 her. -2 +2, det lykkes lige præcis. Fint, så er den clearet. Upkeep. Ressource. Trækker kort. En trenchcoat. En doom. Trækker et kort. Hunting Shadow. Peril. You must either choose one, spend 1 clue, or take 2 damage. Der er 2 clues herude. På nuværende tidspunkt, så tror jeg tager 2 damage. Er det en fejl?
2 clues, men så kan jeg komme hen og advance med det samme. Det tror jeg på. Yes. Tur igen. Første action. Vi går herover. Med det samme kan jeg advance at the exhibition. One of the museum's security guards, a man named Drew Walker, recognized you from the prior work with Alejandro and Dr. Horowitz. Look, I ain't supposed to be letting anybody into the exhibition, but the coppers don't know nothing when it comes to this hokum. He steps aside and lets you pass. If anybody asks, you slipped in while I was using the John, alright? Don't take any wooden nickels. Objective. Ja, 2 clues for advance. Det er det, jeg gør nu. Bruger mine 2 clues. Bam. Advancer. You search the exhibition where the relic was to be on display, looking for signs of where it may have been taken. As you search, you notice a shadow crawling along the wall. It quickly flirts out of sight, and heavy footsteps echo through the halls beyond the gallery. Could it be that the culprit is still here? You give chase, but the hooded figure has a lead on you and quickly escapes from the museum. At least now you have a trail to follow, and you won't stop until the relic is yours again. Search the encounter deck, discard pile, and victory display for a Brotherhood cultist and spawn it on the location farthest from all investigators. Brotherhood of cultists. Here, Brotherhood cultist. Set aside relic of ages to the Brotherhood cultist farthest from all investigators. If there are 2 or fewer act decks in play, add 1 doom to the Brotherhood cultist with the attached relic of ages. Advance to Act 3A. Recover the relic. Så valens væk 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Wilma's Diner hænger den her Brotherhood cultist ud på. En Brotherhood cultist er hunter. Get +1 fight and +8 event for each doom on it. When you initiate an attack against Brotherhood of cultist, place 1 doom on Brotherhood of cultist. Ham her, han siger... Og så bliver denne her relic attached til ham. Han er løbet væk med den her relic. Og her står der find the relic. Recover the relic. Er det nok den, vi skal have fat i her? You've discovered who is carrying the relic. Now you must secure it from whatever cost. While relic of ages is attached to an enemy, the enemy gain +2 health. If the enemy of the relic of ages is attached to leave place, advance. Okay, så vi skal fange ham der gutten, men han kommer også efter os, han er hunter. Så hvad har det... Så ja, vi skal lige regne ud, hvordan vi kommer efter ham. Men yes. Så hvad er det... Så spørgsmålet om jeg skal have nogle clues her. Den får 1 victory der, så det kan vi jo lige så godt lige prøve. Jeg prøver den her. -3, så jeg har 8 mod 3. Det er stadig nok til at jeg ikke mister en her. Dut. Hvis jeg kører lige på nu, så har jeg... Så vil jeg stadig fejle på alle de der tokens der. Jeg prøver at investigere, så behøver jeg ikke komme tilbage her forhåbentlig.
0. Dejligt. Snupper den anden. Men jeg får så en horror. Good upkeep. Yes, okay. Så hvad er planen her? Planen her trækker jeg lige kort. Det var en lockpicks mere. Planen her, ja, ham her, han rykker en tættere, så han rykker her på East Town. Hvad hedder det? Så kommer en Doom. Trækker et kort. Words of Power. Det var den samme igen. Der basically gør, at jeg kommer til at waste en tur. I det her tilfælde, må vi se, hvor meget det betyder. Tricket her er, at jeg ligesom skal time. Jeg vil gerne løbe ind på ham og slå, i stedet for at lade ham komme til mig. Så jeg vil gerne sikre, at han kommer til at rykke herned. Så jeg kan for eksempel stå her, vil være fint. Men jeg skal ikke stå der. Så den her tur kommer jeg til at smide den her væk. Det koster mig 2 actions. Så smider jeg en Peter Sylvester. Det koster mig 3 resources, og det var den tur. Så er det enemy face. Ham her, han rykker en tættere. Der. Jeg får mine tokens tilbage. Jeg trækker kort. En guts. Jeg får en resource. Og nu kan jeg godt snart bruge et våben, fordi han har 5 health. Det tager alligevel 5 actions og skulle komme af med ham. Altså det kunne være rart at få et våben. Nå. Doom trækker et kort. You must spend 1 clue or take 2 damage. Ja, nu begynder det jo at være der, hvor jeg bliver nødt til ligesom at sige, jeg vil gerne bruge et clue på det der. Den er lidt for beastie. Så jeg har 4 actions her, ikke? Eller 3 actions plus den ene der. Så jeg kan gøre 2 ting. Jeg kan enten løbe ham i møde, og evade, eller bare vente her og trække nogle kort, håber jeg kan trække ind i et våben. Han rykker herover næste tur, så kan jeg løbe ind og slås med ham. Så så jeg tror, jeg skal trække et kort. En action. Lone Wolf. Den spiller. Og så trækker jeg et kort. Grunden til at gå i den rækkefølge var fordi, at hvis jeg trækker det kort, der får mig til at discard min hånd, så kunne jeg lige så godt have spillet Lone Wolf først. Så min hånd er nu 3 skadekort, en overpower, 2 guts, en trenchcoat, en lockpicks og en emergency cash. Og det er ham her tur. Han bevæger sig ind mod mig. Jeg får min actions igen. Jeg får en resource. Jeg trækker kort. Et våben. Fint. Det kan jeg også smide næste tur. Med Lone Wolf. Så der kommer en klam. Hunting Nightgaunt. When attempting to evade Hunting Nightgaunt, double the negative modifier of each revealed chaos token. Den har 3, 4, 1. En flyvende. Eller hvad den er. Om ikke andet en klam fyr her. Han kommer ned på mig, og han er hunter også. Og han er også hunter. Så
Nu bliver det jo spændende at se, hvad vores plan skal være. Jeg tænker, det første jeg må prøve at gøre, er at væde ham fyren her. Vi har 5 mod hans 1. Og han er ja, dobbelt negativ modifiers, 0'er, han bliver evadet. Så spørgsmålet er, om vi skal prøve at skyde ham i smadret, før vi går videre. Det er nok det sikreste. Jeg fik lige en token for Lone Wolf, så den bruger jeg sammen med den der, smider jeg Finch Trusty. Bruger en ammo fighter, bruger overpower. Så har jeg 3, 4, 5, 6, 7. Jamen, jeg succeeder mere end en. Han får 2 skader. Prøv at skyde ham igen. Minus 2. Det er også fint nok. Lige præcis. 5 mod 3. Han er færdig. Det var ret vigtigt at slippe af med ham. Nu betyder det stadig, at ham her får lov at komme ind på mig og engage mig og slå mig en gang. Men det er en Doom, som kan blive placeret, eller en Horror, som kan blive placeret på Peter Sylvester. Så det er måske okay. Altså, jeg bruger min sidste action på at tage mig 3 resources, som jeg kan bruge til at smide eventuelt en trenchcoat eller en næste tur. Må vi se, hvad vi har brug for. Yes, ham her, han hopper ind. Slår på os, eller giver os en enkelt horror her. Altså igen, han slap væk, men det er altså sådan en hunter, så lidt. Det giver ikke nogen mening sådan historiemæssigt, at han skulle jagte os, i stedet for det er os, der skal jagte ham. Det er derfor, jeg lige har genlæst den her en del gange. Men altså, ja. Spilmæssigt er det bare sådan her. Så hvad er det? Han kommer ind, slår på os. Hvad har det? Det ville have givet mere mening, hvis det var os, der skulle jagte ham. Men ja, opkeep. Sådan en der. Mine actions. Tilbage. Trækker kort. Mauser. En pistol mere. Det kan være, det kommer ind handy. Nu må vi se, hvad der sker her. Fordi ham han bliver stærkere og stærkere for hver gang, at vi får nogle counters på ham, ikke? Så hvad er det? Så det bliver spændende at se. En Doom. Så må vi jo se, hvad der sker. Three Fates. The town is bustling as noon comes and goes. University students travel from class to class. Business people take breaks from their busy office lives. And in East Town, Velma's Diner is a buzz with a lunch rush. Despite this veil of normality, the curtain has been lifted. You see this town for what it really is, an endless mire of secrets. Shuffle the encounter discard pile into the encounter deck. If there's only 2 act decks in play, place 1 Doom Magenta 2A as it is revealed. Der er 3 act decks i spil stadig. Så lad os se her. Der står her. Behind the curtain. This conspiracy runs much deeper than you had imagined. The more time you spend investigating these mysteries, the more you come to realize they are linked to one another. At the center of these secrets is an enigmatic organization manipulating events behind the scenes. Okay, så
Ja, men jeg skal jo nok ligesom klare de der 3 der, må vi antage. Så vi prøver først at... Hvor skal de trække sådan der? Acolyte. And any empty location. After an acolyte enters place one doom on it. Ham skal vi bare ind og slås med bagefter. Så jeg sætter ham der, sådan at jeg kan gå ind og der kan vi bare af med den doom, ikke? Nå, ham der. Evade. Så hvad er der? Han har stadig ikke noget plus. Så han bliver evaded. Så hvad er det? Så vil jeg gerne skyde ham med Finn's Trusty. -2. Det er stadig fint. Men han får en doom på sig. Han er en beastie fyr, ikke? Så nu... det var en action. Ud med den der. Så vi kan spille os en Mauser. Koster mig 4 actions. Jeg prøver lige Lone Wolf for en token. Jeg bruger min anden hånd på lockpicks, derfor er jeg nødt til at discard den. Så jamen, jeg er nødt til at bruge min sidste action på at prøve at slås mod ham. Og han får så en doom mere. Det går hurtigt der, ikke? Yes, det var faktisk meget fedt. Jeg kan gøre det store, andet end jeg succeeder. 2 skader til ham. Jeg må enten få en resource eller ready mauser. Eftersom jeg ikke har flere actions, skal jeg lige så godt bare gøre sådan der. Så han har +2 health på grund af det her. Så hvad er det? Så nu undtaber han ham, der bliver stående. Jeg får en ressource. Jeg trækker et kort. Peter Sylvester. Ja, hvad er det? Ja, han undtaber. Den får en doom. Jeg er oppe på 4 doom. Place 2 doom on the nearest cultist enemy. If there are no cultist enemies in play, search the encounter day and discard path for a cultist enemy and draw it. Nu er han lige pludselig ret stærk, ham her. Og nu skal jeg slå ham ihjel den her tur, ellers så advancer vi. Han har 6 i power og evade. Og hvis jeg angriber ham, får han op til 1 mere. Så det bliver svært. Hvordan klarer vi den? Jeg har ikke nogen plus til hænder her. Jeg har lige nu, hvad der er tilsvarende 4 mod 6, hvilket sige er det eneste, jeg klarer den på. 4 mod 7 faktisk. Det eneste, jeg klarer den på, er en auto-succes. Så det er en ret lille chance for at vinde over. Det første, jeg kan gøre, er at prøve at evade ham. Hvorfor skal jeg det? Nu er 5 mod 6. Det er ret usandsynligt. Jeg prøver at bruge min mouse på ham, så har jeg 3, 4. Det er stadig ikke nok.
Altså, hvor mange tokens er der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. En 14. del chance. Jeg har 3 chancer, men altså, hvad sker der? Der står advancer, altså advancer er lige bagefter. Det er stramt der. Hvad er strategien her? Jeg har en trenchcoat, så jeg kan prøve at flygte på en 1, 2, 6 mod 6. Der er også der er ikke en stor chance, vel? Hvad er fordelen? Hvis jeg flygter, så kan jeg trække et par kort, for at håbe at trække ind i noget, der kan give mig bonus til at slå. Alternativt, så skal jeg bare prøve at slå ham. Og satse. Ja, men jeg prøver at slå ham med hvad er det? Men det var så lille chance. Men altså, hvad chancer har jeg? Jeg slår ham. Minus 1. Lykkes ikke. Slå ham igen. Minus 1. Prøv at flygte fra ham. Discard den der. Stentavlen. Og er faktisk flere og flere på. Så altså. Der kommer en mere på her. Nu må jeg slå ham igen. Nuller. Det er ikke nok. Det skulle være den ene. Auto-succes. Det er ikke engang en auto-succes. Det var jo umuligt jo. Det er jo ikke en auto-succes. Det var en plus 1. Så hvad er det? Så ja. Hvordan er det i reglerne? Clear man horror fra os fra enemies, eller er det kun for kortene? Det skal jeg lige finde ud af. Jeg må lige finde regelbogen her. 2 sekunder. Når man ser Matters face. Men remover alt, når den advancer, remover jeg alt horror, så kan jeg jo slå den ihjel bagefter. Men ja, så det er min eneste chance her.
det må så være min chance. Han giver sådan en der til ham der. Så er det noget upkeep. Trenchcoat mere. Og så er det så Mythos Face, hvor de her så går ud i det mindste. Så med den der. Og så advancer jeg allerede. The streets begin to empty as evening approaches. When the office buildings shut their doors, the clubs open theirs, in places both public and hidden from view. In downtown Arkham, the Ward Theatre is well lit and filled to capacity. The surrounding streets, however, are eerily quiet. Only soft footsteps from nearby alleyways hint at any sign of life, and a cold wind whistles through the air. The workday might have ended, but your work is far from over. The figures walking down the streets start to fill you with a sense of dread instead of comfort. Shuffle the encounter discard pile into the encounter deck. If there's only 2 acts, there's only 1 act. Ja, jeg kan godt se, jeg er lidt behind her, så jeg har nok forholdsvis travlt, hvis jeg skal nå ud her. Så. Good. Træk kort. Words of Power. Og det er den her irriterende. Den er nødt til at slippe af med, ellers skal jeg ikke slå den her ihjel. Fordi når jeg angriber den, får den en doom, og så kan jeg ikke give skade. Så det første jeg skal gøre, er at prøve at flygte. Den er stadig kun 2. Så jeg har 5 og 2. Det er fint. Den er flygtet fra. Så skal jeg bruge 2 for at slippe af med. Eller for at slippe af med der. Så skal jeg bruge 1 på at prøve at slå på den. Og bruge min mauser. Nul. Den dør. Og den kan jeg få ressource. Og så kan vi læse den her. Lad os se, hvad der sker. If the Relic of Ages was attached to a Brotherhood cultist, as the robed figure collapses, the relic falls out of his cloak, clattering to the ground and rolling to a stop nearby. It is pulsing with an odd glow, and though aware it is being searched for, the investigator nearest the Brotherhood cultist location takes control of the Relic of the Ages. Remove the remainder of the AB deck from the game. If another act card is in play, continue playing, otherwise proceed to R1. Okay. Så jeg får den her relic. Boop. Og basically skal jeg nu ud og finde resten af tingene. Så jeg har en clue. Missing persons deroppe i Easttown, og der er noget i Rivertown. Lige nu har jeg ikke flere actions, så min tur den slutter. Cat Burglar, den bliver meget fin, den tror jeg. Så hvad har det? Så for det kan jeg bruge til at skrive for den der Acolyte for eksempel. Så en Doom, det bliver nok svært at nå det her, ikke? Men altså, Wizard of the Order, any empty location, retaliate. At the end of the Mythos phase, place 1 Doom of Wizard of the Order. Så ham vil jeg næsten gerne placere et sted, hvor jeg skal hen. Lige nu har jeg kun et clue.
Så hvilken vej løber jeg? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Jeg kan lige så godt løbe den her vej rundt, ligegyldigt hvad. Fordi jeg skal mod East Town, ikke? Så stiller ham her. Ham vil vi også rigtig gerne. Han vil rigtig gerne komme af med. Okay, så det er min tur. Jeg starter med at smide en... jeg starter med at få en enkelt ressource, så bruger jeg 3 mere på at spille mig en Cat Burglar. For så kan jeg bruge en action på at hoppe herover. Min special action. På at prøve at evade ham der. Det lykkes. Så kan jeg bruge måske skulle jeg ikke have spillet Cat Burglar. Så havde jeg haft en action mere, så jeg nu kunne gå hen og slå ham der. Gør ikke den store forskel. Fuck it. Vi skal bare videre her. Gå derhen. Den engager mig. Når det bliver dens tur, giver den mig en skade på Cat Burglar. Jeg får den der. Jeg får mine actions tilbage. Jeg får et kort. Manual Dexterity. Og en der. Trækker et der. Trækker kort. Mysterious Chanting. Place 2 Doom on the nearest cultist enemy. Så meget det er så vigtigere af med ham der, ikke? Så min tur igen. Jeg skal prøve at retaliate. Var det... Nå, jeg kan lige prøve at flygte fra ham først, ikke? Det er gratis. Jeg prøver den her. Og så jeg kan sejle. Så slår jeg på ham med en mauser. Minus 5 lykkes ikke. Slår på ham igen. Minus 2 lykkes ikke. Lose one of your clues. Oh. Og det er lidt hårdt der, fordi plus 1, men det er ikke nok. Han får 1 skade. Hvilket betyder at nu er der på 3, 4, 5, 6. Den advancer. Each surviving investigator is defeated and suffers 1 mental trauma. Okay, så må vi se, hvad der sker her. Jeg synes egentlig, det gik godt ind til denne her. Den blev godt nok beastie, den der. Der bare blev så stærk. Jeg kunne ikke slå den ihjel. Jeg har ikke noget med dæk, der kan slå den. Så det var min eneste måde at komme bag med den på, var at trigger en runde. Men problemet var, at der lige var trigger en runde. Så hvis det havde kommet lidt før, så havde det været, bedre. Men det er der ikke så meget at være. Så ikke rigtig så meget, jeg kunne gøre. Så skulle jeg have haft sådan et eller andet helt sindssygt, som du ved, en Lucky og med kombineret med
noget overpower og sådan noget. Så havde jeg måske kunne slå den ihjel, men altså det havde været helt usandsynligt. Så et defeat her igen. Og et mental trauma. Lad os se, hvad der sker. 2 victory point. Spændende. Så læser jeg lige op på det indtil næste gang og får opgraderet dækket. Tak for nu. Ses igen næste gang.